Ja, hallo? Ja, det ødelægger lidt jeres øjne, det kan jeg godt se. Øhm, jeg overvejer at slukke det bagved, så bare tænde noget andet lys. Sådan det også. 2 sek, jeg kommer igen. Jeg skal bare lige slukke det lys, som I får spat af, okay? Ja, jeg ved ikke lige, om I så mig derovre cirka. Hvis I kan se min mus, så er det sådan cirka derovre. Eller derovre. Jeg ved i hvert fald bare, vi skal i gang med Fortnite. Så der er 2, der er online. En kan kun, han spiller sgu ikke. Ja, hvad var det, vi kom frem til? Det var det her, jeg skulle spille jo. Skal jeg jo spille det her? Kan man jo sige. Min kamera får mig lige spærret 2 sek. Den er oven på min telefon nemlig. Der. Det er også fint nok vinkel. Jeg skal nemlig lige sætte en alarm. Så han skulle lige vente. Ja, hvad skal vi sige? Skal vi sige... 19:35, så stopper vi den her stream, eller hvad? Det er cirka en halv time. Nej, en time? Nej, det er en halv time. Så... Jeg skal bare sige 19:35. 19:35. Ja, det er med halv time cirka. 39 minutter. Jeg ved ikke, om det er irriterende, at I kan se min hånd på den her måde. Så skulle I egentlig herovre stå, herovre jeg står. Jeg ved simpelthen ikke, om det her er en bedre vinkel for mig også, fordi jeg kommer hele tiden til at rykke kameraet. Om I kan lide det, det ved jeg simpelthen ikke. Jeg går lige ind og tjekker på, om det faktisk er bedre. Det er det faktisk ikke. Jeg valgte 1v1. Så det skal vi nok lige finde igen. 2, 3, 3. Jeg kunne selvfølgelig godt vælge en af dem der, men... Nå, der var den. Jeg er ikke særlig god til boksfight nemlig, så jeg vil gerne øve mig lidt. Han er joined for tiden. Jeg skal ikke tage mig af, hvorfor jeg bruger min Razer i stedet for min Logitech. Min Logitech, den er ikke lige så god som Razer mere, fordi den kan ikke scrolle lige så godt. Jeg skal scrolle 2 gange med den her i stedet for. Og den her skal kun scrolle 1 gang med. Det er meget bedre, synes jeg. Den har ikke et bedre scroll eller et bedre greb, men jeg synes også, den er fin nok. Så. Jeg ødelægger min hølse ved det her. Det er også lige test. Jeg tager sgu bare den her. Selected mode. Remote. Jeg kan ikke se, om den er så grøn. Det irriterer mig. Hallo menneske, jeg tror ikke, jeg er lige så god til dig som det her. Jeg kan ikke se noget, jeg holder, mand. What the fuck? Jeg lægger af helvede til, mand. Jeg lægger. Jeg lægger. Jeg lægger. Helvede til jo. Min...
Ja, nu ser det ud til, at der er kommet noget realistisk på. Prøv lige at se det der. Wow! Ja, der kommer meget mere. Jeg var så tæt på. Ej, mand. Jeg hader at spille 1v1 med sådan nogle her. De er så badass på noget, hvis I forstår. Væk med dig, mand! Helvede, gå nu væk med dig. Du har ikke noget liv. Du sidder og spiller Fortnite 24/7. Han healer. Jeg kan selvfølgelig høre noget, som I ikke kan. Men det er ikke så vigtigt igen, hvad jeg kan høre, hvad I kan høre. Fordi, når jeg får den her video op at køre sådan rigtigt, så kan I næsten høre det samme som mig, vil jeg tro. Jeg kan ikke høre sådan meget ud over skud og sådan noget. Og det kommer I ikke til at kunne høre. Bro, stop it. Helvede. Nej! Jeg nåede ikke at heal. Jeg skal også varme op, før jeg tager sådan noget her. Selvfølgelig kunne jeg også prøve et Battle Royale game, inden jeg ser, hvor dårlig jeg egentlig er. Nej. Wow. Lad nu være. Jeg fucking lever det der. Hvad kan man spille med? Hvorfor er der ikke nogen, der spiller legit? Nogen er quick blocked. Jeg har aldrig nogensinde prøvet det der. Vi kan godt lige prøve det og se, hvad det faktisk er. Hvis det er noget sjovt, så kan vi godt spille det der sådan, jeg ved ikke, 30 minutter. Jeg skal bare lige vide, for hvert subscribe, jo flere minutter. Jeg har sådan cirka 2 timer til det her. Så der må ikke komme højere op end 2 timer. Og så i går, så i morgen. Ja, hvad kan det blive til? Ja, det kommer til, om jeg kommer hjem, før jeg skal. Det må vi kigge på. Jeg tror ikke, jeg livestreamer i morgen. Og ja, det skal også lige siges, grunden til, at jeg sluttede den anden livestream, det var fordi, at det var, what the fuck? Det var fordi, at jeg skulle spise blandt andet, og fordi min livestream crashede inde ved mig. Yeah! Det er sgu ikke dårligt. Men hvorfor er jeg kun pumps? Det står der. Det er blandt andet minis. Eller det er ikke minis, men okay. Det her, det var en blå sniper, som jeg husker. Ja, nemlig. Det var faktisk en AR, for at være helt præcis. Ja, hvad det her er, det skal jeg ikke spørge mig om. Lige nu har jeg så sygt dårlig grafik, mand. Jeg kan købe en dobbeltpump herovre. Det er sgu ikke en dobbeltpump. Undskyld mig, det er en ny pumps. En pump. Nice. Ja, det der derovre, lad mig lige rette mig selv, det er en af de nye shotguns. Jeg kan tage sådan en her. Hvad fuck er det? En anden slags af, den er fucking god, den der.
Kunne jeg selvfølgelig godt tage det i stedet for mit medkit. Nej, jeg tager dem i stedet for den der. Sådan. Men den har en god lyd. Blandt andet, det her det er faktisk Battle Royale map, og ja, så jeg elsker det her map. Det er faktisk et, jeg synes, at det her det er ret godt lavet, med at der er kommet de her nye biler. Det der, det er bare irriterende. Prøv at tænke, hvis det der kom op i et game, hvis jeg lige har været gået ind i et game. Prøv at tænke på det. Så skulle jeg til at fjerne det, ellers ville jeg skulle spille med det. Ja, guld! Det er lige at sige. Så får man det der. Så man skal bruge til at få coins. Nice, hvor mange får man? Jeg har fået 50 der. Jeg er allerede rig, mand. Jeg kan købe 100 guns, mand. Hvad? Mand. Hvorfor er jeg så heldig med at finde dem der? Jeg tror, at det her det er bare en form for at øve sig på mappet, rent faktisk. Okay, hvis der er folk, der ikke har set mappet, ikke? Værsgo. Jo. Hvorfor er jeg så heldig med at finde sådan nogen der... Nej, man kan jo ikke have 2 af dem, for ellers kunne man bare... En Rocket Ram er faktisk hurtigere end den her bil. Hjulspin! Det er meget nemt inde i Fortnite. Alt for nemt. Slap af, det går faktisk rundt. Og det skal også lige siges. Jeg tror, det var med nye motorcykler eller sådan noget. Hvis man drifter, så får man boost på. Og når man bremser, så drifter man. Og det er på space med mig, fordi at jeg har lidt anderledes controls end andre, men jeg har ikke ændret min spacebar til noget andet end hop og ja. Så det er lidt normalt. Mine settings går bare på standard settings, udover jeg ændrer på FG. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge faster fish til. Fordi, ja, alle kan regne ud, hvad det er. Hvis de ikke kan det ikke, så sagsøger jeg dem. De der match, der behøver jeg ikke. Jeg skal faktisk også lige ind og kende Mega City på et tidspunkt. Og få nye af dem her. Få nye biler af dem her. Og til dem, der ikke har spillet Fortnite Battle Pass før, så gør det dog. Med mindre I ikke må for jeres forældre, så skal jeg heller ikke give alt for gode idéer. Men jeg fik lov, da jeg flyttede ind, og det var mega hyggeligt at spille, så derfor begyndte jeg igen. Og igen, så nu elsker jeg bare at spille. Og lige tage en bid af jer. Rent faktisk behøves man ikke gear ind i det her, tror jeg. Sådan, ja. Lad os nu bare gøre det lidt sjovere. Jo. Jeg føler, at min lyd lægger mere, end jeg gør. Se, det her, det er en Maven Auto Shotgun, ikke? Hvis den er højere end min pump, eller min lille shotgun, ikke? Vil jeg skulle hellere have den. Jeg går efter farverne.
Jeg er ligeglad om den bedste gun i spillet, at den var lilla, ikke også? Og så jeg fandt en anden, som der så var guld. Jeg ville have taget den anden. Jo, hvem er det, der skyder? Der er jo ikke nogen, der kan skyde det der. Jeg satte den til private. Ja, hvorfor ikke? Og også til dem, der spiller Fortnite, lad være med at mobbe folk. Hvis man mobber folk, så bliver man blandt andet selv mobbet. Og det, jeg vil ved med, at I ikke kan lide det. Så lad være. Seriøst. Det gælder også inde på sådan noget som TikTok. Jeg hader at høre om det. Jeg hader at høre om det. Nå ja, jeg er blevet mobbet. Så ved du hvad, hvis I er blevet mobbet, sig det til jeres forældre. Lad være med at sige det til jeres søskende. De tænker bare, ja, så siger vi det. Sådan noget. For eksempel, hvis jeg fortæller det til en af mine søstre, og inde på Fortnite, ikke, så er de allerede begyndt at, så er de allerede ladet være med at lytte. Så ja. Yeah. Skulle vi bruge pengene på det? Nej. Jeg kan høre eller noget. Oh shit, det er dem der skød efter mig, mand. Jo. Det der derovre, det er bossen, det der. Hvorfor har jeg dårlig aim, mand? Blandt andet, jeg har spillet sådan et Battle Royale game, hvor jeg spillede sammen med en af mine makkers. Og så løb den der boss faktisk fra mig. Altså, jeg havde fået en low, og så løb den bare. Det var pisse irriterende. Men det var fucking sjovt at se, altså. Det er livestream med os, så hvis I gad glip af den video, så er det bare ærgerligt. Se, ligesom nu, hvor er han mon hen? Han er faktisk nok løbet herhen. Ja. Men jeg skal. Hvor er han nu løbet hen, mand? Oh shit, der var han! Det kom fandme også for et chok, det der. Du skal ikke gå ind i min boks. Eller noget. Jamen, jeg tror også, jeg mangler nogle af hans bots, for at være helt ærlig. Jeg overvejer bare at ignorere dem. Og jeg er dem, der tænker, ej, hvorfor poppede du ikke minisene før? Fordi jeg havde allerede poppet dem, hvis jeg, det ville have gjort 25 hop i forskel. Jeg synes, det er ingenting. Der lå der keys her, hvorfor kan jeg ikke tage dem? I et normalt Battle Royale game kan man bare gå over til dem og samle dem op, uden at skulle klikke på en, men det er ikke sådan i det her spil, åbenbart. Hvad? Hallo? Må du ikke bare køre? Den der lyd gav mig spat. Den gav mig seriøst det første chok. Men ja, nu har vi tjekket Mega City Sellers. Se! Bots! Jeg hørte det lavet. Der er nogen, der kommer frem nu. Jeg skal også lige passe på alle mine mats. Ui, man. Jeg skal jo tage bare minisene, vil jeg tro. Jeg så lige dem der. Det var heldigt, jeg lige havde en til. Og mats. Og skud. Og mats.
Ja, men jeg lever, fordi nu har jeg sådan cirka set Megacity. I har vel set hele Megacity nu. Og jeg skal faktisk også lige ud og tjekke, om der er nogen, der sådan har... Om der... Nej, det behøver jeg ikke. Ikke endnu. Jeg kan tjekke, når jeg stopper livestreamen. Jeg gider nemlig ikke til at redigere det fra og sådan noget. Hvor er min telefon? Den er der. Ja. Det var sgu ikke så længe, så slukker jeg livestreamen. Hvorfor stopper han hele tiden med at spille det? Så spiller jeg kryds og bolle. Woohoo! Ja, okay. Men uden pisse gøre, så er jeg røvdårlig til kryds og bolle. Det er simpelthen noget, jeg er den værste til. Hvorfor fik jeg nu den her? Fakle. Okay, den kan jeg godt leve med, men den der går væk. Se, den der vil jeg gerne have. Virkelig? Nej. Man kan jo... ja, det er faktisk herovre, man skal. Jeg har et spørgsmål. Hvordan skal man... Er det med dem der? Ja, det prøver jeg. Ja! Hvordan har du nu fået guns? No. Mm. No! Ja. 1-0. Står der nu. Det skulle have været... Men der havde han jo teknisk set vundet. Nå. Nej! Siger jeg det bare. Ja, han er måske lidt hardcore til kryds og bolle. Menneske.
Efter tror jeg bare, vi tager en ny, altså. Man, OP! Okay, nu holder jeg ordentligt øje. Og lægger en snedplan. Okay. Han kan få den vej og den vej. Så han tager ikke den. Det her, det var nogenlunde det samme. Og så tog jeg den der. Lad os tage den her. Der. No! No! Okay, så jeg skal tænke lidt mere dramatisk. Når jeg først vælger, så skal jeg også vælge det op. Fordi man er jo sådan lidt... Ja, man er jo sådan lidt done, kan man jo sige. Ja, det kan ske! Okay, så er jeg ikke først vælger. Skud for helvede. Der vinder han uanset hvad. Ja, jeg tænkte nok. Victory! Jeg vandt. Jeg spiller krydsebold med mig selv. Får jeg den så ikke igen? Nå, nej. Dude. Bro, brug nu din gun. Jeg gider ikke vente. Derop. Jo. Jo. Og lad være. Jeg lever. Og så joiner jeg en anden. Fordi det her, det er fint nok et spil. Det er fint nok, fordi at det er det bare. Der er 2, der spiller. Supercup spiller. Footex.
Der kunne vi jo begge to godt have vundet, ikke? Og jeg kunne selvfølgelig have valgt at give ham en chance. Han ville have vundet. Men sådan, ja, det gjorde jeg bare ikke. Du tog der, jeg tager der. Hvad? Hvad? Nej! Ej, lad nu være. Hvad? Hvad? Det vidste jeg ikke. Wow. Det vidste jeg ikke, man skulle. Ja, okay, så det ved vi nu. Så det ved vi nu. Så ja, det ved vi nu. Det er noget fucking pis. Okay. Altså, jeg er ret dårlig til kryds og bolle, så kryds og balle. Så jeg er ikke lige den bedste til det. Aha! LOL! LOL! Det virkede! Nej, det gjorde det ikke. Det gjorde det. Ej, så lad være, så ryger jeg igennem en. Altså, jeg ved godt, at den første var så lidt karma, men ej, jeg skal teste noget. Kan jeg ryge igennem den midter? Nå, pis. Åh. Hallo. Men hold da en rocket launcher. Får man sådan en? Får man sådan en? Det håber jeg eddermame. Ej ja.
Jo, vælg nu en. Så fik godt få det der. Jeg kan få andre steder. Nej. Der kan han få... Nej, det kan han ikke. Han kan kun få det. Hvad? Men hvad? Han fik 2! Men hvad? Det er sgu da mig, der har det der lys der. Nå, det er fedt. Nej, han har sgu da ikke en højere score. Han vandt ikke. Bum. What the f... Hvorfor vælger du nu dernede, menneske? Nå. Hvad med sådan? Nej! Menneske, hvad er det, du har forberedt her? Undskyld mig. Du kan enten tage den der vej, eller den der vej, eller den der vej. Den korteste vil egentlig nok være... Det er jo sådan lidt for... Det er lige meget, hvad for en han tager. Det er menneske. Hvad fuck er det, han vil der, mand? Så. Jeg vandt. Men defeated. Han skulle da ikke vinde det der. Det er også lige meget, fordi jeg vil faktisk gerne sige bye bye. På grund af, at ja, jeg orker virkelig ikke til at livestreame mere, og nu går jeg ud og ser, om der er nogen, der faktisk har set med i den lange halve time. Det er der ikke. Det er fandme sørgeligt.